Velkommen til en video, jeg har ville lave rigtig længe. Jeg ved ikke, altså jeg har jo også godt bemærket, at visningerne på min kanal og mine kanaler ikke er så høje mere, som de har været. Og det har jo været længe undervejs, har det jo gået lidt ned ad bak. Og det er jo en naturlig ting, som sker, hvis man laver det samme og i længere overræk, og måske ikke fornyer sig selv så meget. Jeg synes selv, jeg har forsøgt. Først så gik vi ATV, så gik vi jakkesæt, så gik vi motorcykler, så gik vi firma. Og nu går vi så lidt tilbage til motorcykel igen, og det kan måske godt være det, der knækker lidt. Jeg ved det ikke. Som det ser ud lige nu, så er min YouTube-kanal jo ikke ligefrem. Ikke ligefrem en af de top 10 i Danmark i hvert fald. Og det er der heller ikke noget galt i, den ikke er. Men det har godt nogle gange været lidt hårdt som YouTuber at se en karriere, der har gået. Jeg har jo været YouTuber i 12 år. Og det har godt været hårdt nogle gange, når man engang, du ved, engang lå jeg, tro det eller ej, på 2,5 millioner visninger om måneden. Og havde AdSense'en været det, som den er i dag, dengang, så havde jeg været stinkende rig lige nu. Men det er den ikke, og det er måske også meget godt, fordi tak med mine visninger, de faldt, jamen så steg AdSense'en, og det har bare gjort, at jeg de sidste 6 år har fået udbetalt nøjagtigt det samme eneste måned for YouTube, uanset om jeg havde million visninger eller 116.000. Og det er jo, ja, det påvirker mig, selvfølgelig gør det. Jeg har ikke så mange visninger mere, som jeg har haft, og jeg kan også godt mærke, at efter 13 år, så er min kreativitet også lidt lavere, end den har været. Det betyder ikke, at jeg ikke prøver at lave noget nyt en gang imellem. Jeg har lige gået over til et nyt regeringsprogram for at prøve at gøre lidt mere livligt det hele. Men jeg tror også bare, at det der er med mig, det er, at jeg er ved at blive lidt voksen. Og selvom det er rigtig fedt at blive voksen med revisorer og budgetkontor og sådan noget, så er det måske ikke så pisse entertaining at se på. Der er det måske federe at se på nogen, der smadrer rundt i en gammel Volvo og kører forkert igennem Nørrebro med nogle YouTuber bag i, eller man laver nogle mærkelige streams eller andet fucking noget. Men ja, min YouTube-kanal er jo i lang tid dykket en lille smule, og jeg har indtil nu ikke rigtig forsøgt at gøre så sindssygt meget ved det, andet end bare at levere hver eneste fredag eller mandag, og bare køre på og køre på og køre på. Og jeg har jo godt lidt set det komme igennem de sidste 3-4 år, og det har været lang tid undervejs, ikke? Men det bliver værre og værre gradvist, kan jeg mærke. Og jeg har godt set den komme, og jeg har også begyndt ligesom at lave noget andet end bare at lave YouTube. Jeg ved godt, I bliver måske chokeret, når jeg siger, at jeg har lavet firmaet som en emergency plan, hvis nu YouTube ikke ville løbe rundt, jamen så havde jeg noget andet ligesom at kaste mig over i. Og det gør bare nas. Altså, når man har været i gang så længe, som jeg har, og mærker den der nedadgående kurve der. Jeg tror, der er mange af mine kollegaer, der måske kan ikke genkende til det, at når man først har været vant til at blive inviteret til alle awardshows, der har været, og man har været vant til at blive sponsoreret med absolut alt, hvad man pegede på, og alle mennesker snakkede om en og sådan noget, og at man blev genkendt over alt, hvor man gik, ikke? Til så lige pludselig at gå et sted, hvor det måske er stik modsat, hvor man ikke længere bliver genkendt. Der er ikke nogen, der kommer og render mig på dørene. Og det er selvfølgelig super rart, der er ikke nogen, der kommer og banker på, hvor jeg bor. Men det er måske også lidt et wake-up call at sige, hey, du er ikke så kendt mere, som du har været. Og nu handler det jo ikke om at være kendt. Det handler egentlig bare om at have visninger nok til, at det hele løber rundt, og man kan være glad og have det hyggeligt og sådan noget. Og jeg har det stadig hyggeligt, og jeg er stadig glad. Jeg er rigtig glad menneske. Jeg har mødt min absolut drømmekvinde, Patricia. Hun er fucking dejlig, og det har hun stadigvæk ved at være sammen med lidt over et år nu, og det er jo fantastisk. Jeg så det jo godt komme for et par år siden, at det her med YouTube, det gik ned ad bak, og jeg kunne ikke længere følge med i det publikum. Jeg kunne ikke længere følge med i det, folk gerne vil se. Det jeg ligesom har en formodning om, folk gerne vil se lige nu, det er sådan noget med, at det skal gerne have nogle penge i titlen. Det skal gerne have noget randomness, som så ikke er random, kan jeg godt afsløre for jer allerede nu. Det skal gerne være nogle challenges, som så heller ikke er rigtige. Og der vil jeg bare, jeg giver nogle eksempler. Der findes rigtig mange af de her 24 timers challenge. De er ikke rigtige. De er fake, de er lavet fake. Det er ikke ægte. Jo mindre der er en timer i hjørnet med et GoPro feed, der viser de 24 timer, så er det ikke ægte. Det er fake. Der er rigtig mange af de her videoer, hvor det hele handler om penge. Hvor der gerne skal være pengebeløb op i titlen. Og der vil jeg bare sige, at jeg gider simpelthen ikke begynder at lave det, fordi det er lidt en slippery slope. Når først du begynder at lave videoer, der kun handler om penge, så er det svært at komme tilbage til. Og derfor så vil jeg ikke rigtig gå ned ad den vej. Jeg har lavet videoer med det dyre kamera, jeg købte det til firmaet. Jeg var ret stolt, at jeg havde råd til at købe det. Det var en lille personlig succes, som så er takket være min serie på Twitch. Men igen, I ved, hvad jeg mener. Men jeg har ikke rigtig lyst til at hoppe på den vogn der og lave det content, som folk gerne vil se i den her tid. Det er ikke noget, jeg synes er fedt. Jeg synes ikke, det er lærerigt. Jeg synes ikke, det er ægte. Jeg synes, det hele er fake, opstillet og falsk. Og det har jeg ikke lyst til at lave. Jeg har ikke noget mod folk, der laver det. Og jeg har heller ikke noget mod folk, der ser det.
men det er bare ikke noget, jeg personligt selv synes er noget, jeg vil lave til mennesker derude. Altså, det er ikke noget, jeg synes er fedt. Jeg har lavet motorcykelsæsoner, de var rigtig populære, og der kommer også en igen nu her, hvis jeg sidder og tænker, hvad skal der ske, Keks? Hvis du vil i gang med noget, så skal du også i gang med noget. Jeg vil rigtig gerne lave en sæson 3 af, hvordan jeg bygger min egen motorcykel, altså hvordan vi renoverer en motorcykel fuldstændig i bund. Og her til november, der starter vi, og det bliver en SV1000, vi kommer til at starte på. Vi skal renovere den, ikke lige så meget som den sidste. Den sidste, den blev splittet i atomer. Den her bliver også splittet ad, men det bliver lidt på et niveau, hvor andre mennesker måske kan følge med. Men den skal renoveres, og den skal være pisse lækker, og så skal vi sgu køre på den i et par år. De andre motorcykler, dem har jeg solgt, fordi jeg har indset, at jeg kunne ikke have flere motorcykler end den ene. Og så har jeg brugt penge på at købe en rigtig fed motorcykel, og så har jeg solgt den, og så har jeg brugt de penge på, så ender med at købe med et firma. Og så siger jeg, at købe et firma. Jeg har ikke købt et firma, jeg har oprettet et firma med de penge. Jeg har købt noget udstyr for de penge, for ligesom at kunne overleve sideløbende. Og det er jo der, hvor vi er kommet til nu. Det er her, hvor jeg sidder lige nu. Lige nu, der er AdSense'en lavere end en halv kontanthjælp. Og det er ikke noget, der gør, at man tager til Ibiza og filmer vlogs. Det er det sgu ikke. Jeg vil rigtig gerne lave videoer uendeligt om mit firma med kunderne. Hvordan man håndterer kunder. Hvordan vi ligesom optimerer og gør det nemmere og gør det mere lækkert. Og det er måske ikke det mest efterspurgte content på det danske YouTube. Det er måske ikke det, folk vil se. Så er vi gået lidt over i noget Minecraft. Jeg klippede nogle Minecraft-videoer sammen for den stream, vi har kørende i øjeblikket. Vi har jo en Flat World Survival kørende i øjeblikket, og det lagde jeg på YouTube på min gaming-kanal. Og det er der heller ikke rigtig nogen, der vil se. Og jeg ved godt, der er jo 8-9.000, der sidder og ser dem. Men i forhold til gamle dage, det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Det kan ikke løbe rundt, og jeg er super ked af, at det ikke kan løbe rundt. Men det er jo også en stream-highlight. Det er jo ikke som sådan en selvstændig serie. Så jeg forstår det godt. Jeg er ikke frustreret over, at jeg er endt, hvor jeg er endt. Jeg har selv skyld i det for det meste. Adobe Premiere Pro, som I nok ved, jeg har redigeret i rigtig mange år, det begyndte at drille helt vildt. Mit grafikkort, det begyndte at ikke være så kompatibelt, og ting begyndte at køre super langsomt. Og når ting kører langsomt, og man sidder og skal have redigeret en video, så er man ikke så skide kreativ. Og det kan folk måske godt mærke på mine videoer, at der kommer ikke lige pludselig en chroma key-effekt kørende ind over skærmen eller noget. Det gør der ikke, og det er også fordi, at det måske bare ikke er så eventyrlysten i redigeringsprogrammerne, som jeg har været. Og der er rigtig mange store YouTuber, de har en editor, men jeg synes bare, det er så upersonligt at have, og jeg synes ikke, det er en jeg har selv haft en editor, og han var skide sød, men det er bare, jeg bryder mig sgu ikke om det. Jeg kan bedre lide at lave mit eget content, håndlavet, fuldstændig hjemmelavet til jer, som jeg altid har gjort. Og markedet for den slags YouTube er måske bare ikke, hvad det har været. Og det er jo også fint nok, jeg kan jo ikke tvinge jer til at se mine videoer. Det kunne være lækkert at prøve, det kunne det sgu. Skål. Det er bare en anden tid, og den slags video, der bliver set nu, det er ikke noget, jeg har lyst til at bidrage med. Jeg vil gerne lave nogle videoer, der er en lille smule lærerige. Så ja, men det er hårdt, og der er måske nogen, der ser den her video og tænker, åh nej, nu stopper du ikke på YouTube vel, og nej, selvfølgelig gør jeg ikke det. Jeg bruger bare mindre energi på det, og så bruger jeg mere energi på mit firma. Og hvis I sidder og tænker, jamen går firmaet godt, Kekse? Ja, det går faktisk rigtig godt. Vi skal arbejde for Haren Cars her sidst på måneden. Det er da pisse fedt. Og vi har også Vin med mere, dejlig firma placeret i Jylland, og de vil også have noget fast op at køre. Vi har nogle store events i City 2, som også skal til at være i gang. Vi har Simpeprisen, vi har rigtig, rigtig mange jobs, hvor at vi kommer ud, og vi kommer i gang, og det bliver, vi har fået firmatøj. Jeg sad og smågræd lidt i bilen, da jeg sådan sad og så på den der kasse af firmatøj, jeg endelig har fået, du ved, til både Promic og Lydmand Jeppe, og til alle dem, der hjælper mig i firmaet der. De har alle sammen fået firmatøj. Og der sad jeg sådan og tude lidt, fordi det er sådan lidt en milestone, ikke? Nu er vi endelig blevet så store, at vi har råd til at købe firmatøj. Med alle de her faste kunder, det gør jo også, at vi faktisk får råd til et kontor. Der kan jeg opbevare alt det her, så ikke det skal stå ind i stuen på første sal. Super fedt at slæve alt det her ned fra første sal af i en bil, der holder ulovligt parkeret ind på fortovet, ikke? Det er ikke så fedt. Der vil jeg gerne have en industrihal, hvor jeg kan smide hele lortet ind, og så kan jeg hente det igen super nemt. Altså, det kunne være pisse fedt. Når der kommer faste indtægter i firma, så kan man også begynde at have faste udgifter. Og faste udgifter, det kan være et kontor med lagerplads, det kan være en bil, det kan være ansatte, det kan være forsikringer, det kan være alt muligt lækkert. Men så længe at det ikke løber 100% fast rundt endnu, jamen så er det ikke variabelt at begynde at have faste udgifter. Og jeg har ingen faste udgifter lige nu i firmaet andet end revisor, og det er jeg rigtig glad for, så skud ud. Men det begynder at gå rigtig stærkt, og det var det, jeg egentlig ville sige med det. Det begynder at gå rigtig stærkt, og inden længe, så kan jeg faktisk leve af mit firma. Jeg spår, hvis det fortsætter samme tempo, som det kører lige nu, til næste år, så kan jeg leve af Gexu Streaming. Og det er en kæmpe milestone, og jeg er så glad, og jeg havde ikke, jeg vil meget gerne understrege, at jeg ville aldrig kunne have gjort det her, hvis ikke det havde været for folk over på Twitch. Der sidder nogle mennesker over på Twitch, som har så mange penge, som de donerer hele tiden, og det er så sindssygt rart. Og jeg ved ikke, hvordan jeg nogensinde skal sige tak for det, fordi I har igennem mange år været årsag til motorcykelprojekter, Lego, sindssyge Lego-streams,
Øsa-kamera, der står her, mixeren, der står derovre, halvdelen af den her kasse, hele lortet er sponsoreret af gavmilde mennesker over på Twitch. Og når folk donerer derovre, så betaler det ikke ud som løn. Jeg lader det ligge i firmaet, fordi jeg vil have rigtig dårlig samvittighed, hvis jeg udbetaler det som løn, fordi så skal 40% af det gå til moms og skat og pis og lort. Og det er måske ikke det, I har doneret til. Jeg måske ikke doneret til, at jeg skal til at betale skat og moms af det. Det synes jeg måske ikke er så fedt. Så de penge bliver som regel brugt 100% i firmaet, så jeg får 100% glæde af dem. Og det tænker jeg umiddelbart også er tanken med dem, når de bliver doneret, at det skal gå 100% til mig og ikke til den danske stat og jeg ved ikke hvad. Til pensionsfonden og alt muligt lort, mand. Hold kæft, mand. Men det går godt med firmaet. Og jeg skal også nok klare den, selvom min visning er lave. Jeg har jo heldigvis igennem årene oprettet andre indtægtskilder end YouTube, fordi hvis jeg skulle leve af YouTube nu, så ville jeg bo en papkasse inde på Nørrebro. Og det havde ikke været så pisse fedt. Men jeg tjener jo penge på merch, vi tjener penge på firmaet, vi tjener penge på sponsorater. Jeg har nogle kæmpe sponsorater. Nvidia har lige været der. HelloFresh kommer nu. Jeg har et stort, stort, stort computerfirma, der gerne vil have noget sponsor også. Altså, vi snakker stort. Så det er rigtig fedt. Jeg skal nok klare den. Men jeg ved godt, at min visning er så høj, og jeg ved godt, at indholdet nu ikke er så sjovt. Jeg gik jo fra Maja, og det var jo ikke planen, jeg skulle gå fra Maja midt i det hele, og stoppe med at være i huset og sidde i en lejlighed. Og det er måske ikke lige så fedt som et stort dejligt hus med have og Eva og et værksted og sådan noget. Jeg har jo stadig værksted, og når vi skal til at skrue motorcykel her til oktober-november, jamen så kommer det til at være det værksted. Det gode gamle værksted, der hvor alle motorcykelsæsonerne er skudt i. Så det kommer til at blive sådan rigtig retro, back to the basics, du ved ikke, og det bliver fedt. Jeg har lagt mærke til, at der er mange mennesker, der sådan tit spørger efter, kan vi ikke spille noget Take It Again? Kan vi ikke spille noget Satisfactory og sådan noget? Og der er rigtig mange YouTubere, der måske har den idé, at hvis der er måske 5-6 mennesker, der spørger om det, så er det fordi alle vil have det. Og sådan fungerer det ikke. Der er 5-6 mennesker, der spørger efter det, og det er de 5-6 mennesker, der gerne vil se det. Så det hjælper ikke at gå tilbage og lave Take It, eller GH, eller hvad man nu vil have. Jeg er den eneste YouTuber, der stadig er i gang for GH-teamet, så det er sgu ikke mig, I skal skrive til. I skal skrive til Penny, I skal skrive til Brian, DG, Maja, whatever. Alle dem, der har været med i GH, det er dem, I skal skrive til. Det er ikke mig. Jeg laver stadig Minecraft. Jeg hopper med. Hvis der kommer en ny sæson med de andre, så hopper jeg også med, selvfølgelig. Men det er jo ikke mig, der ikke laver det lige i øjeblikket. Jeg laver alt, hvad jeg kan. Og der er mange mennesker, der sidder og siger, okay, du er ingenting mere, og Johnny Gade er blevet stor og sådan noget. Og der vil jeg bare sige, ja, det er han. Og han er sgu også en dejlig dreng inderst inde, det tror jeg, at han er. Men jeg vil virkelig gerne se Johnny Gade om 13 år. Hvor langt han er der. Altså, om han stadig er i gang. Om han stadig kan opretholde det tempo, han kører i. Jeg tror faktisk, Alexander Husum er den YouTuber, der har kørt med det højeste niveau længst tid på dansk YouTube. Og der vil jeg bare sige, hold nu kæft, ikke? Det er sgu imponerende nok. Nu er mig og Alexander har engang været gode venner. Vi snakker ikke så meget mere. Der er ikke noget drama der. Men jeg er imponeret over Alexander Husum, han har kunne holde det tempo der. Og jeg ved også, fra den gang jeg snakkede med ham, jeg ved, at det er meget hårdt psykisk at holde det der. Man får meget stress. Jeg kan huske tilbage fra gamle dage, han begyndte at tabe håret nogle gange, på grund af at han var så stresset over alle de der videoer, han skulle nå at køre igennem og sådan noget. Så kæmpestort shoutout til Husum. Og Nicky Topgaard, han kører også derud af. Han leverer noget sindssygt content. Og jeg håber også, at han gør det om mange år. Det håber jeg fandme. Og så er der jo så Guldborg og Moller. Det er blevet det nye Gekspen. De laver nogle vilde videoer. Om jeg kan lide deres koncept, ja, jeg ved det sgu ikke helt. Jeg ved ikke, om det er den slags content, jeg selv vil lave. Men hvis folk vil se det, så lad dem dog. Så lad dem da hygge med det. Og jeg ved jo også, at der er mange af de gamle YouTubere, første generations YouTubere, Stubbe Lågaards, Spørg Kasper, den slags dejlige kollegaer, der stadig er i gang. Og Flamesman er jo nok en af dem, der har været i gang allerlængst. Han har godt nok kørt længe, og han er bare gået opad. Han har stødt Stine, og det er jo også imponerende. Han er en dejlig dreng, Simon. Ham har jeg snakket meget med. Han er sgu flink. Der sker ting, og det er svært nogle gange for os oldtimers at følge med. Dengang, hvis I skal tage det lidt perspektiv, hvis I stadig har tid til at lytte. Den gang jeg startede på YouTube, der var det imponerende, hvis du kunne uploade en HD-video. Hvis I kigger på det, og så i dag, det er en kæmpe, det er en kæmpe ændring, der er sket. Altså, det er virkelig gået lysår frem. Altså, i dag er det ikke nok bare at kunne lægge en video op med ordentlig lyd, ordentlig billede, det er ikke nok til at få visninger i vores dag. Det er det ikke. Man er nødt til at have noget af det, folk gerne vil se. Og jeg er bare gammel. Jeg er gammeldags. Og jeg er vant til, at hvis du lagde en gaming-video ud i Minecraft, så fik den automatisk 60.000 visninger. Fuck om der var noget indhold i den. Den skulle bare ud. Folk ville bare gerne se Minecraft, der ikke laggede. Og hvor der var et webcam i hjørnet. Det var det, der var. Det var det syge dengang, ikke? Og jeg er måske bare for gammeldags, jeg er måske koblet lidt af. Jeg har måske tabt lidt tråden igennem tiden. Og der er jo mange YouTubere, mine kollegaer, der har gjort det samme. De har ikke kunne holde til tempoet. Potter, Brian, Fausing,
hvad hedder det, Badean B, Alexander Gameplay, alle de der rigtig, rigtig gamle første generations YouTubere der, de kan ikke holde til det der, fordi det er en helt ny verden, man skal ind i, og jeg har prøvet, og jeg har prøvet, og det er skide svært, og jeg forstår godt, de ikke vil mere, og jeg har også selv været ude og sige, jeg vil gerne have et job nu, jeg gider ikke mere, men jeg gør det, fordi at jeg ved, at der stadig er nogle mennesker, der får rigtig meget gavn af mine videoer, og jeg har stadig rigtig mange ting, jeg gerne vil vise. Det kan godt være, det ikke er skide spændende, men jeg vil stadig rigtig gerne vise det til jer derude. Og så er det jo også fedt at have en platform, hvor at sponsor stadig kan komme og sige, hey Gex, Nvidia har lige været der. Det var ikke en lille deal, det var et kæmpestort samarbejde. Vi snakker milliarder. Altså, Kian var med på den, ikke? Den elskede Kian, streameren over for Twitch der. Og der kommer store computerfirmaer, og HelloFresh kommer, og fucking Red Shadow Legends. De har spurgt, om jeg ikke vil sponsorere en video med dem i 30 år, mand. Fuck det lort, mand. Jeg siger altid nej, mand. Det skal jeg ikke, mand. Nu sidder vi i en lejlighed. Jeg er sammen med en fantastisk kvinde, Patricia. Jeg ved godt, I måske ikke har haft tid til at møde hende ordentligt, og I kender hende ikke så godt. Og der er mange, der siger, at det var en kæmpe fejl, du gik fra Maja. Og der er ikke noget galt i Maja heller. Det var hyggeligt at være sammen med Maja, men lige nu har jeg bare oplevet ægte, ægte, ægte kærlighed med Patricia. Og det er rigtig rart. Og jeg ville ønske, at I kunne se Patricia, ligesom jeg ser hende. Hun er en fantastisk dejligt menneske. Altså, hun er så sød ved mig, og vi har det så dejligt. Jeg ved godt, jeg ikke bor i et stort hus, men det kommer jeg sgu til igen. Bare roligt, chat. Lige nu, der ligger vi. Vi ligger hernede i tomgang. Vi dør ikke. Vi flyver ikke op til stjernerne. Vi konkurrerer ikke med Husum og Topgård i visninger. Det gør vi ikke. Men jeg ligger i tomgang. Jeg er ikke død. Det løber stadig rundt økonomisk. Jeg tjener kassen på alt muligt lækker firma. Jeg geninvesterer alle mine penge i firmaet. Det er som min far har fortalt mig, det skal man gøre. Man skal geninvestere, geninvestere, geninvestere. Lad være med at give hele lortet til skat og moms ved at udbetale det som løn. Det er super dumt. Geninvester det i firmaet. Bliv ved og ved, så du kan dække absolut alt, hvad der kommer ind af kunder. Og det er det, jeg gør i øjeblikket. Alt, jeg tjener i firmaet, det bliver givet til Promic i løn, og det bliver geninvesteret. Og det er jeg sgu ret stolt af, at jeg kan holde det kørende stadigvæk. Og så det, jeg får ind på YouTube og Twitch, det er det, jeg lever af. Og lige nu, i den her lejlighed, jeg har ingen udgifter. Det koster ingenting for mig at leve lige nu. Det, jeg har størst udgift til om måneden, det er sgu nok bajer og måneder. Det tror jeg. Og Forden, der hele tiden skal på værkstedet, mand. Fuck, mand. Men jeg har bare savnet at lave sådan en video, hvor jeg bare sidder og snakker med jer. Og jeg vil bare gerne... Jeg tror, at konklusionen på alt det her er... Ja, jeg ved godt, at jeg ikke er så stor en YouTuber mere. Og jeg ved også godt, at mine visninger er lave, og karrieren er ikke, hvor den har været. Men jeg vil også gerne sige til jer, at jeg har rykket mit primære fokus fra YouTube og Twitch. Ej, ikke Twitch. Twitch kører vi stadig på. Der kører vi stadig hårdt. Hårdt og kontant hver anden dag. Hop over og kig med. Men lige nu, der ligger mit primære fokus i det her. Fordi det her, det kan jeg leve af resten af mit liv. Det kan jeg sgu ikke med YouTube. Jeg er imponeret over dem, der kan blive ved. Jeg kan ikke blive ved. Jeg kan godt blive ved med at lave videoer. Det er ikke, I misforstår mig ikke. Det er ikke, fordi jeg siger, at jeg vil stoppe med at lave videoer. Jeg kan bare ikke blive ved med at finde på og lave nyt og lave spændende ting og lave sketches og pranks og sådan noget. Jeg har en super fed idé med, at jeg godt kunne tænke mig at tage op og lege Morten Mønsters sommerhus og så lave en eller anden psykopatisk video derop. Det kunne være ret sjovt, men selvfølgelig med lov for Morten Mønster, ikke? Men det kunne være ret sjovt, du ved. Og lave sådan en eller anden sindssyg håndværkervideo, hvor man bare begynder at splitte hele hans sommerhus ad, ikke? Det skal selvfølgelig være staged, det skal jo ikke være rigtigt, men hvor det er sådan en video, hvor man bare tager op og begynder at skille opvaskemaskinen ad og skrue lamperne ned og sådan noget. Jeg er lidt brændt ud rent kreativt, det er jeg altså, og jeg ved det godt. I'm sorry, jeg kan sgu ikke blive ved med at finde på, men jeg vil rigtig gerne blive ved med at dække mit firma og lave vlogs med min datter og min søde hund og alle de her kameraer, alt det vi har nu, prøv at se, hvor vi er kommet hen. Jeg har et produktionsselskab til en værdi af over 500.000. Det er fandme lækkert. Hvordan har du værdisat det, Gex? Ja, det har jeg bare gættet på, simpelthen. Jeg har bare taget, hvad udstyret kostede, plus lidt god PR og nogle gode kunder og nogle faste kunder, og så siger jeg, det passer sgu nok meget godt med, at vi er 500.000 hver, cirka. Hvis I vil have et job dækket, så gå ned i beskrivelsen, der er link til mit firma. Og vi sætter den allerstørste glæde i at lave et ordentligt stykke arbejde, og vi gør det til en rigtig, rigtig retfærdig pris, har jeg fået at vide. Det sidste job, jeg var ude ved, der underbød vi dem med halvdelen af prisen, åbenbart. Og det vidste jeg ikke selv. Det var ikke, fordi jeg specifikt gik ind og underbød nogen overhovedet. Men de havde fået et tilbud fra nogen på 17, og vi gav et tilbud på 7. Og der var jeg bare sådan lidt, okay, jamen der er plads til, at vi kan tage lidt mere i fremtiden, uden at gå ind og ødelægge priserne for andre. Men jeg synes, det er fedt. Der er gang i firmaet. Hyron Cars, Simpaprisen, Vin med mere, kæmpe store firmaer i Jylland. Alle sammen med Hagexo Streaming, City 2 for fuck's sake. Det har jeg aldrig tænkt på, at jeg skulle sidde og streame City 2. Hyron Cars, kæmpe fucking ære. Det er nogle vilde mennesker. Marcus H.D., han var jo fan af dem, dengang de kom ud, og han sad bag bilen og sagde ikke en lyd og sådan noget. Jeg er også nu, jeg er også kommet dertil, mand. Nu mangler vi bare at producere et eller andet for Anders Matthesen, og så kan jeg lægge mig lykkelig i min grav,
og sige, jeg har været i Los Angeles med Husum, jeg har lavet video med Nicky Topgaard, vi har lavet alle de fede ting, jeg har rejst jorden rundt, jeg har haft ATV'er, motorcykler, set alting, været på Diamond Terror, drukket mig skides fuldt inde i København, der var ingen pengebegrænsninger, det var fedt. Dengang man kunne gå ud og shoppe for 7.000 kroner tøj, som om det var ingenting, det var da fedt. Og det var fedt at prøve, og det vil jeg gerne sige tak for. Det kan jeg ikke mere, nu bruger jeg penge på kamera. Nu bruger jeg kraftedet med 20.000 på et kamera. Det her kamera nu, ikke? Det var på tilbud. 17.000, det købte jeg sgu. jeg bruger det jo nu, men i teorien var der ikke noget at bruge det til. Jeg havde ikke noget grund til at købe det, jeg gjorde det sgu. Men ja, jeg vil bare gerne sige tak til jer, der stadig kigger med. Og jeg vil gerne sige, at jeg værdsætter alle de dejlige mennesker, der ser mine videoer. Og til mine kollegaer derude. Jeg ved godt, at jeg tit har været efter folk i nytårstalerne og sådan noget, men det er jo bare pis. Jeg har ikke noget med Alexander Husum. Jeg kan også godt lide Johnny Gade. Jeg vil også gerne lave en video med Johnny Gade en gang. Det vil jeg sgu gerne prøve, inden jeg lægger mig i graven. Det kan vi godt sige. Lad os gøre det sådan. Tak fordi I gad at lytte til mig. Og hvis I har set hele videoen, så vil jeg meget gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Skriv nogle kommentarer. Min sidste video fra Sverige har fået 5 kommentarer. Der knep jeg sgu en lille tår og tænkte, hold da kæft, er vi kommet dertil nu? Hvor jeg ikke engang skal scrolle for at se alle kommentarerne. Der var det lidt, puha, der sad jeg sgu og rystede lidt. Det kan jeg godt mærke, det påvirker mig virkelig meget. Men ja, min vlogs, den fra Sverige med motorcyklen på thumbnail, den er rigtig god. Jeg vil anbefale at gå ind og se den. Og ja, tak for alle de år, vi har været i gang. Og jeg stopper ikke, men jeg vil gerne lige sætte et punkt og sige, det her vi er nu, og jeg ved det godt. Til vinter starter vi motorcykel sæson 3. Jeg vil sætte pris på, hvis I gad at se den. Det vil gøre mig rigtig glad. Kommenter på videoen. Hvis I kommenterer på videoen, så bliver jeg rigtig glad. Det må I meget gerne. Og vi ses meget snart igen til en glad og lykkelig video. Jeg ved godt, der kommer en nedere video. Næste uge der kommer der video med det her. Det nye portable setup. Der kommer videoer, der er sponsoreret af HelloFresh, Netgear. Det bliver pis fedt. Please se det. Det vil gøre mig og HelloFresh og Netgear rigtig glad. Så have en rigtig god dag, og vi ses.